og velkommen til den her video. Nu fik vi hentet Malle og Fia ude hos Nadja. Kan I sige hej? Hej. Har I fået aftensmad? Ja. Hvor sødt er Nadja. Jeg kan næsten ikke snakke. Jeg ved ikke hvorfor. Og vi har lige været ude og hente et nyt skrivebord til Sofias værelse. Så nu er vi på vej over Jyllingecenteret. Og jeg skal ind og blande slik med Amalie og Sofia. Og Thomas er nødt til lige at blive ude i bilen og passe på traileren, hvor vi har det nye skrivebord. Bagpå, ikke nogen tager det. Og så krydser vi altså fingre for, at det ikke bliver regnvejr, fordi vi har ikke nogen præsending, hedder det sådan? Præsending, ja. Præsending, ja. Over vores trailer. Så Sofias nye skrivebord, det skal helst ikke nå at blive vådt, og det ser lidt mørkt ud med skyerne. Jeg tænker, at vi bare holder her ved Little her i Jyllingecenteret. Så løber mig og pigerne ind i slikbutikken og blander fredagsslik. Det er jo fredag, og vi skal se Disney Show, og vi skal se X-Factor, og vi skal rigtig hygge i dag. Og jeg har skiftet bord på Ella i dag. Jeg har skiftet bord på Ella. Hvem er Eva? Ikke nu på Eva. Det gør jeg i morgen. Så kan du se det nye skrivebord her, Sofia? Mor, det er bare fordi det her, det var faktisk mit i det gamle hus. Noget, jeg kan sige, at I har faktisk bare taget det her ind på Malles, tror jeg nok, I havde. Ja, men nu skal vi over blandt fredagsslik, og far passer på skrive. Vi er lige på vej igennem her. Vi gik lige igennem Little. Malle og Fia, de vil faktisk hen til den rigtige slikbutik, ikke? Men vil I vide, hvad jeg har drømt? Ja. Jeg har prøvet at drømme den her mormor, som der bare kravler på jorden, sådan Ej, Sofia, rest op, skal. Har du nu drømt om den igen? Nej, jeg har. Det er altså kun en drøm, heldigvis. Ja, men jeg drømte om det for mig, så nu er jeg bange for mig. Nå. Der er altså ikke noget at bange for, skal? Ja, når jeg kommer ud af køkkenet, så ser jeg bare lidt det der stue, hvad det der stole er. Og så nogle gange, så føles det bare som om, at den der mumme kommer. Nej, det gør den altså ikke, skal. Den der på TikTok. Bestem os selv, hvad for noget det skal være. Hvornår er jeg så igen? Vi skal bare tage lidt af hvert. Hvad tog du, Malle? Ej, hvor Malle. Der er meget i dag. Det er der ikke så meget. Åh, det er der ikke noget, der ved. Jeg skal have mange af dem her. Prøv at se. Den kan du godt lide, Sofia. Ved I, hvad min yndlingsfarve er? Vi tæller tage lidt af hver, for I skal ikke have alt for meget. Vil du vide, hvad min yndlingsfarve er? Ja. Gul. Bare tage lidt af hver. Tæller på lidt af hver. Jeg ved ikke, at du lyder lidt mærkeligt. Min yndlingsfarve er. Det er den far, jeg elsker. Ja, det ved jeg. Det er derfor, jeg har det til far. Åh, det er sød. Ej, de grønne der er også gode, er det ikke? Åh, ja. Ej, Sofia, det er for mange. Ej, nu hjælper jeg dig lige, Sofia. Det er altså for mange. Sådan. Du var lidt bedre, Sofia. Jeg fik to. Velkommen her. Det er dejligt. Hvad så, Malle? Jeg tager kun to af dem her. Ja, det er da værd, ikke også? Fordi ellers så får I ikke spist alt det slik. Ja. Så. Hvad med Malle? Den er her. Har du fundet Malle? Jeg tager lidt den, der hænger ud over. Skal jeg holde? Og prøv at se herovre, Malle. Der er tykkegummierne. Det tror jeg godt, jeg kan have set. Sofia. Tykkegummierne er herovre. De er gode. Ja. Skulle du lige have lidt tykkegummi, Sofia? Jeg har lige en af dem her, fordi jeg ved, du ikke er så glad for dem. Den her. En af dem her.
Anna, er det, nej, det er vandmelon type. Nå, er der mere, I kunne tænke jer? Ja, for har jeg for 16 kroner. En guldmønt. Ja. Jeg er ikke færdig her. Må jeg lige se, Sofia, hvor meget du har i posen efter ham? Åh, nu tror jeg, vi vejer din skat. Okay, en ting mere, så skal du, hvis det ikke har mere skat. Så her må jeg godt røre med, fordi der er papir. Så er det dig, Malle. Du har vist ikke så meget. Må jeg lige se din? Ej, du må tage lidt mere skat. Ja, det er rigtigt, skat. Jeg elsker dem. Malle må godt tage noget mere. Hun har altså ikke helt lige så meget som dig. Nej, det har hun ikke. Hvor skal vi lige veje med? Skal vi lige prøve at veje din, Sofia? Du siger bare, at du får det. Sofia, du har valgt for 46 kroner. Det er lige meget. Du bare får for 20, du har valgt for 46. Vi håber, bunden holder. Jeg må lige tage en pose på. Vi vil ikke have nogen pose chips i dag? Jeg vil have en sodavand. Men vi har jo sodavand derhjemme, skat. Hvad er det, du vil have, skat? Åh, de er også seje. Så tag sådan en hver. Jeg har meget Malle har fået. Og så stopper det vist også. Men hvad fanden skal jeg vælge? Zombie-drik eller julegrød? Hvad fanden er de der? Skal det være, spørger Sofia? Zombie-drik. Er det saftevand eller sodavand? Det er saftevand. Du må også vælge en, Sofia. Jeg blod. Er det ikke saftevand, tror du? Jo. Det cola, tror jeg. Der er også så meget slik her. Malle, skal du også have en pizza? Så tror jeg, hvis det også er slut for slik. Skal jeg have en pizza der? Vil du ikke have pizza? Jeg vil godt have den. Nej, nu har du en. Hvis du kun kunne vælge én ting, så sagde hun, hvorfor? Så sagde jeg ikke noget, jeg ville bare godt vide, hvad du kunne lide. Og så sagde jeg, hvis jeg skulle vælge én ting af dem her, eller nogle andre ting, så ville jeg vælge en pizza og en pizza mere, fordi så måtte vi vælge to. Ja, du har valgt pizza, Malle. Du har altså ikke så meget slik, du vil have, skat. Men det synes jeg også er fint, at du siger fra, Malle. Nej, nu går vi, skat. Malle, hun vil ikke have mere end det, så er det fint. Ej, nu er det blevet helt mørkt her i Jyllingecenteret. Kan I høre, det er helt mørkt nu? Butikkerne er nærmest lukket. Nu er det blevet helt mørkt, og vi går jo her i Jyllingecenteret. Vi skynder os ud til Thomas nu, så vi kan komme hjem og hygge med Disney Show og X-Factor. Ja, jo, det er en flot træ. Det vil jeg gerne have. Så nu går vi ud til far, så går vi lige igennem Little. Og så skal vi hjem og hygge, og vi skal lave Sofias værelse. Så der kommer nok en video i morgen, hvor vi viser jer, at hun får nyt skrivebord, og skænken for stuen kommer ind på Sofias værelse. Nå, Pia, jeg har alle tingene hernede. Kan I sige tak, fordi I så med? Sofia, må jeg lige se, det er din sodavand, du købte, eller var det saftevand? Det ved jeg ikke helt. Var det saftevand, Malle? Og Malle, hvor meget købte du fra? Altså bare for mit slik. Ja. Kun for 12 kroner. Og hvor meget købte du fra, Sofia? 25 kroner eller sådan noget. Nej, mere. Du købte for 45, Sofia. Malle, du er så beskeden. Og så ville Malle ikke engang have noget pizza. Der var sådan en pizzabakke med vindgummier. Nå. Den er så sød. Jamen, må jeg prøve noget? I skal altså se den her slik ting. Ja, det kan jeg godt huske. Det er pizzaer, der er ligner vingummier. Vandet her, hvor vi bor i Jyllinge. I kan se vandet herude. Solen er desværre gået ned. I går fik vi den flotteste solnedgang, da vi gik tur med Sofia i går. Den får I så ikke i dag. Nu skal I se. Det her, det er sådan slik pizza. Jeg synes, de er så søde, dem her. Jeg ved ikke, hvorfor Malle ikke vil have nogen. Jeg synes, de er så søde. Men nu skal vi ikke snakke mere. Nu slutter vi videoen af, og nu mener jeg det. Så tak fordi I så med på den her video. Vi håber at se jer lørdag den 21. marts i legetøjsbutikken Kids Cool Shop i City 2 i Tørstrup. Og
Vi bliver så glade, hvis vi ser jer der. Og I kan jo eventuelt tage noget fanpost med til os, fordi vi har ikke vores postboks i orden endnu. Så I kunne jo godt komme der lørdag den 21. i City 2, og så tage noget fanpost med, som vi bare lader være åben, hvor vi så åbner det, når vi kommer hjem i en video. Det er i hvert fald velkommen til os. Så, men tak fordi I så med på den her video. God fredag. Husk, der kommer Disney Show og X-Factor.